Den næste person, jeg vil anmelde, det er en, der hedder Sebastian.dk. Og hertil, der laver han forskellige vlog-type videoer. Han laver små sketches, han laver en serie, der hedder Check Them Out, som er mega fedt. Keep up the good work. Det er rigtig fedt lavet. Og lyden og sådan der, det kan måske sådan blive lidt bedre, men det er meget minimalt. Det er ikke fordi, at man tænker, åh nej, det er lort kvalitet. Det er det overhovedet ikke. Det er mega fedt at se, at han prøver på at lave nogle ordentlige videoer her. Og hertil, der er det, at han er i gang med sådan noget nyt serie, hvor han gerne vil ud og møde nogle folk og sådan noget, som han snakkede om her for 3 dage siden, fra den her video, vi har lavet. Så hertil, der er det, jeg synes, det er interessant, at han laver et form for meetup, men han vil lave en serie ud af det, så at folk, de ligesom kan tage hen til ham og så lave videoer sammen med ham. Det tror jeg faktisk er noget nyt og specielt. Det er ret fedt, det der. Det er en rigtig god idé. Så det vil jeg gerne se mere af måske. Det vil være sjovt at se andre folk netop lave videoer sammen. Så kan man sige, hey, der er en YouTube-kanal der. Hey, jeg har også en YouTube-kanal der. Vi laver YouTube sammen. Oh! Og sådan noget. Det er mega fedt at se. Det er, kan jeg kun sige godt for. Det er mega fedt. Thumbs up for det. Derudover, så er det, at hans, som jeg sagde før, tjek dem ud, serie der, den er rigtig god. Det kan jeg godt lide. Så hvis I umiddelbart gerne vil være en del af den her check them ud serie, så kan det være, at I kan måske lave nogle bedre videoer, og så måske være venner med ham eller et eller andet. Og nu skal jeg passe på med at bruge ham for meget. Men uanset hvad, så kan det være, at vi kan samarbejde med ham. Derudover, så er det i hvert fald, at hvis nu at Sebastian har brug for noget tips, jamen, så vil jeg sige i hvert fald, tjek den første video ud, som jeg lavede. Fordi der er det, at jeg umiddelbart snakker omkring en form for, hvad vil du gøre serie. Og det synes jeg, det er være sjovt at se, hvad du fandt på. Sådan, hvad vil du gøre i nogle forskellige situationer og sådan noget der. Så tjek den første video ud, jeg lavede. Det kommer længe ned i beskrivelsen. Så kan det være, at det kan drage inspiration derfra. Så lad os gå til den næste. Den næste video, det er en, der hedder Husmedic med 2 i'er, og dertil, der laver han primært gameplay-videoer, men han laver også noget, der hedder CSGO ESL Prediction, hvad det hedder, challenge-ting, hvor at han ligesom snakker omkring, hvem han tror, der kan vinde i den her ESL-kamp her. Og hertil, det er jo faktisk ret interessant at se, hvor man kommer til at tænke på, hvem er det, der vinder, hvem tror du, der vinder, og sådan noget der. Det er ret sjovt at se, hvis man er til CSGO for den sags skyld. Prøv at gøre det med andre type videoer, altså med andre games. Prøv med Overwatch, prøv med League of Legends, prøv med Dota. Det vil være sjovt at se, om du kunne finde ud af sådan noget. Det tror jeg vil være sjovt. Eller ikke sjovt som sådan, men det vil nok være mere interessant, fordi at alt det andet, du laver nu, det er bare gameplay-videoer, og jeg kan ikke bare se, hvad du skulle gøre bedre i det, fordi det lyder nok, og videoen og sådan noget, det er fint nok, men det er ikke unikt nok. Det eneste, der er unikt ved den, det er, at du laver de her challenge picks, team picks, predictions, så det er bare det, jeg kan sige lige nu, fordi jeg kan ikke lige tænke på, hvordan du ellers skulle gøre det bedre. Men jeg håber, det kunne bruges til noget. Så ses vi til næste gang. Ej, næste video. Næste, det er 3 personer, eller 3 kanaler, jeg vil anmelde i en, sådan de er sammen i en, fordi de har noget til fælles. Det ene, det er hcgamer.dk, det næste, det er Nyborg Gaming, og den tredje, det er Bebop, eller BIB008-kanalerne. Og de har alle sammen til fælles, eller de 3 har til fælles, det er at lave YouTube-videoer, som er gameplay, de laver med webcam, og at de laver unboxing-videoer. Så de laver meget af det samme. Så jeg synes måske, det var sjovt at se jer samarbejde. Maybe. Jeg ved ikke helt, hvad I tænker om det. Men uanset hvad, så er det, I laver det samme type videoer. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal tænke umiddelbart over, at videokvaliteten og lydkvaliteten kunne være en lille bitte smule bedre. Bare en lille bitte smule bedre. Og gøre en lille bitte smule mere underholdende. Fordi at, jeg ved ikke helt ellers, fordi så begynder det bare at ligne ligesom alle de andre gameplays. Altså, ligesom at den der Husmedic, for eksempel. Det er også det samme, hvor at han bare ligesom laver en video og uploader den til YouTube, og snakker ind over det. Det er derfor, jeg sådan står lidt og tænker, jamen, jeg ved ikke helt, hvad man skal gøre med jer, fordi at I laver bare gameplay-videoer, og I optager med webcam. Jeg har godt trængt til noget, som gjorde, at man synes, det er faktisk ret sjovt at se på. En eller anden serie. Et eller andet, som man tænker,
Det var sjovt at se en serie med det her, for eksempel YouTubers Life for eksempel, så kunne man lave en, altså en spil, der hedder YouTubers Life, som, som for eksempel Nyborg Gaming har lavet, så kunne man lave sådan en challenge inden i den spil der, eller Minecraft challenge med hinanden. Det tror jeg faktisk kunne være sjovt. Ja, I tre, hcgamer.dk, Nyborg Gaming og Bebop, I har en challenge. Hvis I har Minecraft, sæt jer sammen, lav en challenge, hvor I gør et eller andet, og så skal I ændre på jeres profilbillede. Eller så skal I lave en video, hvor I kommer til at gøre et eller andet sjovt. Det tror jeg vil være sjovt. Kan I se, hvad jeg gjorde der? Det er genialt. Jeg er genial, mand. Det er fucking genialt. Ej, men I ved, hvad jeg mener. Altså, det var sjovt at se det. Jeg tror i hvert fald, det var sjovt at være interessant og ligesom at linke til hinanden på den måde der. Så jeg håber, I kunne bruge det til noget. Videre til det næste. Så kommer vi til vejs ende. Der er to andre YouTubere, som jeg vil anmelde. Og det er GG, Bob og Sian. Og de to har til fælles, er at de laver random videoer. Og mere har jeg ikke at sige om det. Fordi at de laver random videoer, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal forvente af det. Det ser vist ud til, at det har det sjovt. Og det tror jeg helt klart på, at de har. Og jeg tror faktisk, det var sjovt at se dem lave et samarbejde med en eller anden random. Jeg aner det ikke. Mest fordi, at jeg ikke helt ved, hvor jeres kanal vil føre hen til. Jeg tror, det er der, det ligger. Fordi jeg laver nogle random videoer. Jeg ved ikke helt, hvad I ellers skulle lave videre på. Og lydkvaliteten og videokvaliteten kunne være lidt bedre. Men ellers, så længe jeg har det sjovt, så er det fedt nok. Men jeg tror, det vil være sjovt for jer to at arbejde sammen. Fordi I begge to laver random videoer. Så jeg ved ikke helt, hvad I forventer ellers at svare. Fordi at jeg tænker lige sådan lige nu, jeg ikke helt ved, hvad jeg skal tænke om jeres videokanal. Så ja. Men uanset hvad, så håber jeg, at I kunne bruge den her hjælp til noget. Og det var så det for den her gang. Og det var meget hårdt det her. Nå, men helt seriøst, det har virkelig taget lang tid om det her. Jeg vil lige lave en ekstra video på, hvor jeg ligesom opsamler på alt det her, jeg har lavet. Så forhåbentlig så kan det være, at det kan hjælpe jer med at ligesom at tænke over de her ting her, jeg lige har gået igennem. Så vi ses til næste gang. Peace!